skrevet ind, også i skemaet her. Og jeg bruger en brødtekst på 9 og en skydespil. Så trykker på 3. Ja. Hvorfor trækker du den med mellemrum? Du trækker den ikke bare her. Og her. Og så deler det i 3. Okay. Okay. Nej, det er ikke senere. Nej, jeg bruger det herude. Nå, okay. På den side der. Ja. Husk at det er lige også kort, synes jeg. Til at vinde. Ja. Men det er bare fordi, altså når vi nu er der, det er meget nemmere lige at tage det, når vi er der. Det er bare fordi senere, hvis du så har noget tekst, du starter herinde på denne her spalte, og så over de 4, der ligger bagved, så vil den her optisk starte, den her uden dem. Så det er mere Jeg bruger slet ikke de andre bagved. Den bruger du til at bygge det andet ovenpå. det er en byggeklods, vi har heromme bagved. Der er også en 16 der over den anden side. Ja, jamen jeg er med. Jeg er med. Forsiden. Ja. Forsiden er det samme som på alle overskrifter inde i siden, inde i applikationen. Men de går bare fra top til bund, de der bliver lille. Og det passer også med, at der er mellemrum lige på midtersiden, hvis man folder den. Og de farver, jeg har brugt på neden, det er den farver, som kommer igennem i oplægget. Næste side. Jamen det indhold foregår har jeg sat på samme side, hvor jeg har lavet det negative her med de forskellige overskrifter, som også er den samme font, størrelse og den sorte mellemrum, som på alle de andre skemaer i selve applikationen. Er det PDF'en, der gør alt det der gør med teksten med det? Ja. Og så har jeg så lige lavet mumletekst på, som ligesom man kan tage og lave som skriftforfatter. Selve indrykningen herovre, brødteksten, det er 2,5 mm på begge sider af bindestregen, og det er det samme indryk, vi bruger igennem hele oplægget. Og ja, de illustrationer, jeg bruger, der laver jeg sådan en doc, ligesom på Mac af med de ikoner, vi bruger i vores programmer. Og så laver jeg den der magnification effekt, så de bliver større, den vælger, og så bruger jeg ikonens baggrund. Skemaen over, dem har jeg jo bygget helt rent op med viden og forståelse, og studerende skal, så kører den bare nedad, hvor den her, den er en, tror jeg, 2 punkter mindre end brødteksten. Det er altså det samme. Og skal jeg lige sige, at alt tekst er meta plus i forskellige størrelser og tykelser. Hvor det gik tilbage igen. Selve også sort her, det har samme højde, samme bredde som selve alle skriften her i overskriften, så det er samme tykkelse. Og så når det bliver brødtekst, så kører jeg bare kun brødtekst i de der 3 spalter, eller de 4 spalter. Har du placeret i de overskrifter der? Jeg har kun rettet lige der på K og R og A og R, hvor de giver ikke mellemrum placeret sammen. Så jeg har kun lige med. Det kan man se på nogle steder. Nå, okay, i den anden side. Ja, hvor jeg lige har justeret lidt, det gør det alle sammen. Men ellers har du ikke... Nej, så har jeg ikke gjort noget. Og mellemrubrikken, ja, den har jeg beskudt baseline 2 punkter opad. Alle steder. Og så er det kapitaler alle steder. Og hvad er det? Samme linjetegn, brugt ikonisk farve og lydsstation. Så jeg har de der 3 eller 2 mastersider, som jeg bare bruger hele vejen igennem i det der skema. Prøv at vise praktik. Ja. Så laver du dem så sammen, og du har praktik skemaet, og så starter brødteksten bare her og kører videre over på den anden. Og så den anden sidste, der er med vores fotografi. Hvis den ligner vores schema, samme skib og det hele. Så det kører lige efter samme regel. Og så den her har jeg bare kørt det hele opad for at kunne have det hele af der. Vi ikke være der. Men mellemrum med overskriften og brødteksten er den samme som de andre sider. Og så bagsiden det er bare de simple farver, som er forsiden udskrift. Det var det. Så du vil gå lidt frem. En med. Her, hvor jeg har dobbelt indryk, så laver jeg bare det samme indryk, som her er 2,5, 2,5 og 2,5 og 2,5 igen. Så det er samme indryk hele vejen igennem.
sidetal på de ulige sider. Yes. Denne her, altså bruger du, prøv at gå over til, ja, den her linje heroppe, hvor kommer den fra? Der hvor du placerer din brødtekst, kommer den nogen steder fra? Jeg har simpelthen bare skudt op indtil det kunne være der. Okay, så den hænger ikke tilfældigvis på toeren? Nej, det gør den ikke. Den er skudt op, så det kunne være der. Okay. Plus at der er lige med luften på overskriften, var nogen om begge sider og sådan noget. Ja, så det er jo bare lige før optisk. Nu da du er sådan vores talorakel, ikke også? Her, at den skulle hænge her på bunden af visuelt. Ja. Det var bare optisk, at det så sådan ud. Ja. Men det er bare lige så mange sider tilbage, det tror jeg ikke. Nej. Hvis man ser jo ikke begge. Det var altså også at få sådan helt i petitesser. Det kunne bare være sjovt, hvis du havde tænkt det. Og fint forklaret det hele. Vi kan egentlig give det, og så på Paulus, hvis det er. Det er den skarpe, den har de her hop. Sådan ser det altså ikke ud i virkeligheden. Den er helt fin. Når jeg alligevel kører, når det er så finpudset som her, så kan vi jo petitesse, så er der ingen grund til at dele sådan et ord der. Igen, det er ikke noget, vi behøver at rette, men vær opmærksom på det, når I har de mellemrubrikker, at der helst ikke skal være orddelinger. Ja. Og fint, at du siger 2,5, 2,5, og så siger du 2 heroppe også. Så